sådär, man. Jeg hørte jeg med. Jo, det var faktisk skidt mig i bukserne. Nej! Jeg kunne da lige være på toilet, men altså... Nej! Hvad fanden er du for en? Jeg er mig selv! Ja, hvad fanden har du sige til dit forsvar med dig selv? At jeg er mig selv! Til nu stille med at gentage dig selv, mand. Hvad med dig selv? Jeg siger jo bare, at jeg er mig selv! Og morderen, der kommer her i byen. Jeg myrder dig, mand! Du må bare lære det! For jeg er sindssygt psykopat! Jeg kan godt lide leverpostej. Jeg springer rundt for leverpostej. Leverpostej er det bedste jeg ved. Leverpostej, leverpostej, leverpostej.